Jamen, jeg tror bare, at Damsi, når han kun er 15 år, det der, hvis han nu faktisk blev sat op i den rigtige rolle der, han sidder bare og troller lidt i facet. Jeg har bare set, hvor godt han ser med, det kan man altså bruge til meget. She works nice. Han er vanvittigt dygtig. Jeg har sagt til Damsi, at han godt kan gå, sagtens skal gå semi-pro. Angels around you, just dry your eyes.